I den her video vil jeg forklare, hvordan man løser en 3x3x3 Rubik's Cube. Du kan se, at jeg har taget de orange klistermærker af, fordi jeg synes, de minder for meget om den røde. Så bruger vi en navngivning, hvor vi så kalder den her front. Så vil den her være top, den her side, eller højre side, venstre hernede, og så vil bunden. Så hvis nu jeg siger front, så drejer man fronten med uret. Hvis nu jeg siger front mod uret, drejer man mod uret. Højre, så vender den om, så man kigger ind på højre side, kan man se, om det skal være med uret, eller om det skal være mod uret. Det samme i venstre side, så drejer man lige, kigger man venstre med uret, det er sådan her, og venstre mod uret, og jamen, det er sådan her. Og sammen med bunden og toppen. Men først, så skal vi lige blande vores cube. Det vi kalder scramble. Så der gør man bare et eller andet tilfældigt. I den her video vil jeg starte med at løse den grønne side. Når jeg siger den grønne side, så er det der, hvor grøn det er center. For den kan ikke rigtig flyttes. Når vi nu skal løse grøn side først, så starter vi med at lave et grønt kryds. Det vil sige, at der er grønt her og her. Nu kan vi se allerede fra starten, så har vi faktisk en af de grønne, vi skal bruge. Men den passer ikke med det centerstykke, den skal være. Så vi er nødt til at sætte den ned, hvor der er rødt herover. Kan vi så se, at vi skal dreje den en gang herover. Sådan. Så passer den nu. Så kan man gøre det, at man ser, om der er nogen nede i bunden, der er grønne. Det er der lige der. Den passer så med hvid. Hvis den ikke gør det, så kan vi bare dreje bunden, indtil den kommer til pas med et hvidt centerstykke. Så kan man så dreje hele den her side op. Kan I se. Så kommer den til at passe. Nu er der en her. Du kan se, der er et midterstykke her, der er grønt, og der er et midterstykke her, der er grønt. Den her, den skal være, hvor den sorte er. Og den er så lige der jo. Så den her, den skal derop. Den passer ikke. Så den skal lige tippes rundt en gang. Så der kan vi bruge vores første system og rykke brikkerne på det, vi kalder en algoritme. Så vi laver en, hvor vi siger front mod uret, venstre med uret, bunden med uret, venstre mod uret, og så fronten 2 gange. Kan I se, nu passer den. Så har vi et stykke herover. Kan I se, den er på siden. Den skal være heroppe. Gul, grøn, gul, grøn. Så den får vi ned til bunden. Drejer vi ned på bunden sådan der. Nu kan vi så lige ødelægge den der. Så vi bruger bunden som buffer. Så kan vi bare dreje den væk nu. Nu har vi den nede i bunden her. Så kan vi så dreje det her op igen, som vi lige har ødelagt. Sådan der. Så kan man dreje den hen, hvor den skal være. Det er så lige der. Bare dreje 2 gange. Sådan der. Så passer den. Så har vi faktisk vores grønne kryds, som passer med midterstykkerne. Så skal vi have alle de grønne hjørner hen, hvor de skal være. Og det man gør, det er, at man tager det hjørne, der er et grønt hjørne her. Så ser man, der er en rød og en hvid side. Så skal den også være rød og hvidt centerstykke. Vi kan se, det er den her. Så laver man en algoritme, der hedder højre mod uret, bunden mod uret, højre med uret og bunden med uret. Jeg kan se, at den sidste var overflødig, for den var der allerede. Men hvis den ikke var der, så skulle man så blive ved med at lave den. Højre mod uret og bunden mod uret, højre, bund. Blive ved med at lave den, indtil den er der. Og sådan en algoritme, når den er gentaget nok gange, så kommer den hen til, hvor den var. Sådan der. Når vi nu skal løse næste lag, det er her, så gør vi det, at vi drejer cuben en gang, så grøn, det bliver nede i bunden nu. Så skal vi finde nogle sidestykker her, som ikke skal være på toppen, men på midterste lag. For eksempel den her. Den skal ikke være på toppen. Den måde vi kan se det på, det er, at der ikke er noget blåt. Så jeg vil sige, at den her, den skal have noget at være. Der er rød og hvid. Den skal være rød og hvid.
Vi kigger altid på centerstykkerne igen. Drejer vi den lige, så den er her. Nu er den på højre side. Så laver vi en algoritme, der hedder højre mod uret. Toppen mod uret. Højre mod uret. Toppen mod uret. Højre mod uret. Toppen, højre, toppen og højre. Hvis du fulgte med, så er det faktisk kun højre og toppen, vi rører med, for den kommer derned. Så det man kan gøre, for måske at gøre det nemmere for sig selv. For eksempel den her, den skal herover. Så kan man så tælle. Nu skal den så ikke starte med at være mod uret, fordi den skal jo ikke herned. Den skal herned. Så skal vi så til den anden vej. Højre med uret. Toppen med uret. 2. Højre med 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Så man skifter hele tiden mellem højre og top. Nogle gange så vil man komme ud for, at det her lag, det er ikke færdigt endnu. Der er en prik her, den vender forkert. Så kan man så gøre det, at man tager den her brik, som skal være på toppen, flytter den herned. Med den her algoritme, vi lavede før, så den her automatisk kommer op på toppen. Og så derefter kan vi så flytte den ned rigtigt. Så vi laver den her højre mod uret. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Så nu kommer der et topstykke, eller et, der skal være på det øverste lag. Det kommer herned. Og vi kan nu dreje. Og hvor den af? Der. Vi kan nu dreje den. Så nu passer den her. Så skal den derned. Over på højre side. Med uret. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Sådan der. Når vi har løst det lag. For at løse toppen, så har man en af 3 situationer. Man har et lille L, eller også så har man en streg, eller også så har man ingen af delene. Så her der er hverken noget form for L, eller en streg, eller kryds. Men det man gør, det er at man laver en algoritme, der hedder front, højre, top, højre mod uret, top mod uret, front mod uret. Så har man så en af de 3 situationer. Man har et lille L her, eller man har et kors, eller man har en streg. Men det man gør, det er det samme igen. Nu skal vi så bare vende der L, så det er oppe i venstre hjørne. Så laver man den samme igen. Nu er den oppe i højre hjørne. Det er det front, det er top. Så laver man igen. Front, højre, top, højre mod uret, top mod uret, og front mod uret. Nu har du så stregen her. Så det du gør, det er, at du laver algoritmen en gang til. Det er toppen, det er fronten. Front med uret, højre med uret, toppen med uret, højre mod uret, toppen mod uret, og fronten mod uret. Sådan der. Nu har vi fået løst det blå kors. Og nogle gange, når du har løst det, så vil du ligesom mig kunne se, at farverne passer her. Det er så ikke altid, de gør det. Nogle gange, når du skal få dem til at passe her, så er der faktisk kun én, der passer. Du prøver at dreje en gang, så kan du se, at nu passer den sorte, så er der så ikke nogen af de andre, der passer. Drej en gang mere, passer den hvide og den røde. Drej en gang mere, passer den gule, det er bare en gule, der passer. Men hvis du kan dreje den, så er der 2, der passer sammen. Og så skal du lave en algoritme, der hedder højre, top, højre mod uret, top, højre, 2 gange top, højre mod uret. Så du kan se, at nu vil de alle sammen passe. Hvis nu der er 2, der passede over for hinanden, så laver du den bare den samme.
Og så ser vi bagefter, om der er to, der passer sammen, der er ved siden af hinanden. Så mangler vi kun hjørnerne. Så skal du se, om der er nogen af hjørnerne, der passer. Der er der, hvor de skal være, men nødvendigvis ikke vender rigtigt. Blå, hvid, rød. Nej. Blå, rød og gul. Den er, hvor den skal være. Blå, rød og gul. Så når man laver den næste algoritme her, så vil den, du har på front her, oppe i højre hjørne, den vil forblive det samme sted. Og så er det de andre, så bytte plads. Så hvis du har en, der passer, så har den her oppe i højre hjørne. Og så lav følgende algoritme. Top, højre. Top mod uret. Venstre mod uret. Top, højre mod uret. Top mod uret. Og venstre. Den her, den er stadigvæk det samme sted. Nu skete der noget med de andre her. Den der, den passer godt nok ikke stadigvæk. Den passer heller ikke. Og selvfølgelig, så passer den der heller ikke. Men så laver man bare den samme igen. Stadigvæk. Her er den, der passer. Front, op i højre hjørne. Top, højre. Top mod uret, venstre mod uret. Top, højre mod uret. Top mod uret, venstre. Den passer. Den er, hvor den skal være. Den vender nødvendigvis ikke rigtigt. Den her, den kommer tilfældigvis til at vende rigtigt. Nu er den, hvor den skal være. Så det er alle sammen der, hvor de skal være. Nu kommer der et spændende trin, hvor vi skal have de her to hjørner. Og måske på din cube, der er måske 4 hjørner, der skal vende rigtigt. Men det er stadigvæk det samme, du gør. Du har stadigvæk blå top, og så har du den oppe i højre hjørne, så du skal have vendt rigtigt. Og så laver du den algoritme, som vi havde i starten. Højre mod uret, bunden mod uret, højre, bund, højre mod uret, bunden mod uret, højre, bund. Det er meget vigtigt, at du laver alle 4 trin, selvom du ser, at den er hernede. Og det er også vigtigt, at du holder fast her. Nu kan se, nu er der noget af det andet, der er blevet ødelagt, men det skal du ikke tænke over. Så skal du dreje toppen, mens du stadigvæk har den her sorte her som front. Så skal du dreje toppen, så den kommer op i højre hjørne, den du mangler at lave. Og så laver du den samme igen. Højre mod uret, bund mod uret, højre, bund, højre mod uret, bund mod uret, højre, bund, højre mod uret, bund mod uret, højre, bund, højre mod uret, bund mod uret og højre og bund. Så fik vi lavet toppen rigtigt. Og så vil du kunne se, at nu skal vi bare lige dreje toppen, til den passer. Og så er det faktisk løst Rubiks Cube.